Den gamle dags. No. Ja, nedenunder, og så skal det være meget stille og roligt bevægelser. Det er fordi, det er en hund, jeg har i træning. Oh, så man må, vi træner på succes, så vi er oppe på socialisering. Så hun må absolut ikke hoppe op. Fordi man tænker, er det bare en valg? Det er det ikke lige meget. Nej, fordi hun bliver hurtigt stor. Og så når ejerne får hende hjem, og så skal hun i hvert fald ikke hoppe op. Træner du? Ja, lige præcis. Yeah. Så man skal, og alt handler om energi, så når du går ned og gør sådan, så hopper du altså en hund, der tænder helt op. Så er det bedre at gøre sådan her. Den har lært det, kan jeg se. Ja, ja. Men der er ikke langt fra succes til fiasko, hvis så man fejler, ikke? Nej, det gør ikke noget. Hvor skal du vide det fra? Det sætter sig så fint. Ja. Så skal den bruge sin søn? Nej, nej. Amelie, rolig familiehund. Jeg træner hende sådan, så er hun socialiseret rigtigt, og hun er, kan være alene hjemme, og hun går pænt, og alle de der ting. Ja. Hvor længe bruger du på det, så? Ja, men det er jo forskelligt. Men hende her har jeg i 2 måneder, ikke? Ja. Ja. Hvor hun så er hjemme med familien? Og så, nej, hun bor hos mig. Nå, så køber man hende derefter, hvad skal man sige? Ja. Nå, hvor er det fint. Sådan der. Så er hun på torvet i dag. Ja, det er jo... En god det er jo den største stimuli, man overhovedet kommer. Og hvis man, det er jo vigtigt at gøre det fra start, ikke? Fordi hvis vi så først gør det senere, så kan det blive rigtig svært. Ja, det kan det. Ja.